I denne film vil vi fortælle om keglevulkaner og hvad der er anderledes ved lige præcis denne vulkantype. Men før vi går helt i gang, vil vi lige ridse de væsentligste begreber op. De væsentligste begreber er magma versus lava, viskositet, destruktiv pladerende og andesit og rhyolit. Magma versus lava. Magma er en smeltet stenmasse fra jordens indre. Og når en vulkan går i udbrud, og magmaen stiger op til jordoverfladen, og den spyder det ud gennem toppen, kaldes det lava. Viskositet. Viskositet er en betegnelse for en væskes indre friktion eller trænghed. Honning har f.eks. en højere viskositet end vand. Det har altså noget at gøre med, hvor tykt eller tyndflydende en væske er. F.eks. har vand, som er tyndflydende, en meget lav viskositet. Den destruktive pladerand. Den destruktive pladerand er, når pladerne bevæger sig mod hinanden, og det her keglevulkanerne dannes i det, der kaldes subduktionszone, som er, når den ene plade går under den anden. Andesit og rhyolit. Andesit er efter basalten den mest udbredte lavatype. Denne lava er finkornet, men indeholder enkelte store krystaller. Rhyolit. Lava med ca. 70% CO2. Den størkner ofte uden at danne krystaller, og den dannes ofte i magmakammer tæt på jordens overflade. En keglevulkan eller en stratovulkan er de mest normale vulkaner, vi kender. Det ser typisk ud som en vulkan, vi kan forestille os, når vi tænker på vulkaner. Den har form som en kegle og er opbygget af lag med aske og lava. Det har vi også tænkt os at fortælle om lidt senere, men man kan se det på tegningen her. Der er ikke lige så mange udbrud som hotspot-vulkaner og spaltevulkaner, men udbruddene kan være eksplosive på grund af den tykflydende og andesistiske lava, som er fyldt med ekstra meget gas og vand. Keglevulkanen har også en høj gas-, røg- og askeudslip, som kan være farlige for både mennesker og omgivelser. Et af de mest kendte vulkanudbrud var i år 79 efter Kristi fødsel i en romersk by, der hed Pompeji. Det var en keglevulkan ved Vesuv, som man kan se i baggrunden, som gik i udbrud. Vulkanen spyttede mindst 10 milliarder kubikmeter aske og lava ud, og samtidig var der heftige jordskælv, som rystede byen. Der omkom omkring 2.000 mennesker af giftgasser og den aske, som også begravede byen i et 4-5 meter tykt askelag. Mange af de mennesker, der døde, blev dækket af aske, vand og pimpsten, som gjorde, at de kom ind i en cementkapsel, og derfor blev de foreviget i deres dødsøjeblik, som man også kan se her på billedet. Al skaden skete ikke af lavaen, men af asken. Keglevulkanen er også farlig, fordi der har højt indhold af stoffet frikvarts, nemlig 55-75%. Og lavaen har en høj viskositet, som gør den ligesom honning. Lavaens høje viskositet er også med til at skabe keglevulkanens stejle sider, da lavaen ikke rigtig kan flyde væk fra vulkanen, men blot bygger udenpå. Fordi lavaen størkner før den når væk fra vulkanen. De små røde trekanter viser, hvor man kan finde keglevulkaner i verden. Keglevulkaner er knyttet til de destruktive pladerande, da det er her to kontinentalplader støder sammen og kan danne en vulkan. Der er også stor koncentration af keglevulkaner rundt om Stillehavet, som man kan se på billedet før, og det bliver altså kaldt The Ring of Fire. Keglevulkanen bliver typisk dannet, når den nedsynkende plade er kommet omkring 150 km ned i jordens kappe og begynder at smelte, som man også kan se på animationen her. Vi håber, I nu er blevet lidt klogere på, hvad en keglevulkan egentlig er for noget.